hvidløgsbrødsboller. Jeg ved ikke, om det er det helt rigtige navn, jeg har givet dem, men de her boller er så lækre og toppe med masser af hvidløgsbær. Og ost, de er super alene. De er gode til suppe, pastaretter eller skåret op og brugt som sandwichbrød. Lad os komme i gang. Det første, jeg gør, det er at smuldre os gær i en rørskål. Så tilføjer jeg stuetemperatur dansk vand, som er vand med brus. Lad jeg lige stå et minut, før jeg tilføjer sukker, salt, æg og smeltet smør. Og så rører jeg lige indtil gær, det er helt opløst. Herefter i med alt mit hvedemel, og så er det altså bare at lade rørmaskinen røre, indtil du har en god, lækker og smidig dej. Det tager ca. 5-7 minutter, og herefter skal dejen bare dækkes til og lade hæve i en time. Imens dejen den hæver, så får jeg hakket alt mit persille, og jeg får revet alle mine hvidløg. Man kan selvfølgelig også bare presse dem i en hvidløgspresser. Og så får jeg smeltet smør i en gryde, cirka ved middelvarme, hvor jeg tilføjer alt min hvidløg. Det er nu blevet sådan en pasta, fordi jeg har revet min hvidløg, men det er altså bare at røre, så skal det nok skille sig ad efterhånden. Og jeg tilbereder altså hvidløgene her lidt med min smør. Og efter smøret er smeltet, og hvidløgene lige har fået et par minutter uden at tage farve, så slukker jeg for varmen, kommer min persille i, og så kommer altså sådan en lille smule salt i. Det fremhæver lige spagt af det hele. Jeg får samtidig skåret min ost ud i mindre tern. Jeg bruger modne cheddar. Jeg vil gerne bruge en ost med lidt smag i. Man kan selvfølgelig sagtens bruge andre ost, f.eks. Vesterhavsost eller modnet havarti. Jeg får min dej ud på bordet, og jeg har selvfølgelig mel under og lidt mel over. Og hvis dejen virker lidt for klistret, så kan man så lige ælte lidt ekstra mel ind i. Fordel dejen op i 14 portioner, så det hæfter bare at rulle alle portioner til nogle stramme boller, og så få dem fordelt på 2 bageplader med bagepapir. Husk selvfølgelig at have lidt mellemrum mellem hver, da jeg, som jeg viser nu, lige gør dem alle sammen en smule fladere, og de vil så også hæve en hel del i ovnen. Så gør jeg det, at jeg tager en skefuld af mit hvidløgssmør, da det hjælper med, at mine fingre ikke klister for meget fast til dejen, og så er der altså bare få lavet masser af huller eller fordybninger i dejen. Det skal endelig ikke gå hele vejen igennem, og når det er gjort, så får jeg tilføjet lidt mere hvidløgssmør på toppen, og det gentager jeg bare med alle de her boller. Når jeg har været igennem dem alle sammen, så gentager jeg lige det her igen med at stikke mine fingre ned i og gøre dem alle sammen lidt fladere, da de allerede der vil have hævet en smule, så jeg går dem lige efter igen, og har jeg noget hvidløgssmør tilbage, så får jeg lige fordelt dem imellem alle de her hvidløgsbrødsboller. Til allersidst, så kommer jeg min cheddar ovenpå, eller anden også, som bruger det, og når det er blevet fordelt, så får jeg også lige reddet lidt parmesan over, det synes jeg lige giver det ekstra til de her hvidløgsbrødsboller. Boller. Når parmesanen er over, så stiller dem lige til en side, de her boller, og lad dem efterhæve i ca. 20 minutter, og i mellemtiden så får jeg tændt min ovn på 180 grader varm luft. Her er de klar til at blive bagt i ca. 15-18 minutter, indtil de er rigtig gode gyldne, og så er de sådan set klar til servering, og de her boller, de er også frysevenlige, og ja, de smager bare virkelig, virkelig godt.